alle sammen, og velkommen tilbage til Vogelsberg. I dag, som vi kan se, øsregner det igen. Så der er faktisk ikke alverden, vi kan give os til, anden der er det nogle små opgaver. Og det er, at vi kan køre den her ind. Det er simpelthen ret dumt at have den stående herude, når det øst regner sådan. Så det tror jeg lige, vi skal have gjort. Nu kører vi om og sætter skærebordet på den her sådan skærebordsvogn igen, og så håber jeg, er en lille smule mere heldig med at få den placeret. Selvom jeg kunne egentlig godt have ladet den stå der på jorden, men nu har vi en skærebordsvogn, og så vil jeg egentlig have den sat på. Så det, det gør vi lige. Og så kan jeg da lige forsøge med, hvordan vi får den lukket. Det gjorde vi der. Ej, det ender med at lade alle de knapper her igen. Og det er lækkert. Jeg er også ved at have ret mange sammen. Så jeg skal nok lære dem. Så nu kører her han og... prøver at sætte den der. Så må vi ud og se, om vi kan få det her koblet fra. Det var det, der gik helt så godt sidste gang. Nå, det lykkedes da langt om længe. Jeg synes, min manuelle attach, det ikke lige virkede på skærbordet. Men det virkede egentlig på, på min PTO. Så det ved jeg ikke lige, hvad der er sket. Så er den blevet kørt ind. Sluk. Ud med os. Så skal vi have fat i en traktor, for nu skal vi faktisk ned og se, om vi kan få betalt noget af vores gæld. Og det bliver spændende. Jeg skal lige have det her fjolstræk slået fra. Det bliver ret spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Sidste gang gik det jo ikke helt så godt. Men det skal nok gå bedre den her gang. Er vores kartofler allerede klar til at høste, eller hvad? Det kan jeg da ikke forstå. Det er da gået stærkt. Nå, det må vi kigge på, når vi kommer tilbage. Nu skal vi i hvert fald lige med vores 29 km i timen ned til banken. Jeg ved godt, jeg kunne godt gøre det uden at køre herned, men nu kører vi lige en tur herned. Der er jo alligevel ikke ret meget andet, vi kan lave i det her vejr her. Så det skal nok gå. Den mark der, den var der faktisk høste sidste gang, vi kørte forbi. Det går da stærkt. Og når regnen holder op, så skal vi egentlig også have høstet den mark med... med raps. Og det håber vi, det giver en ordentlig udbytte, for det er jo penge i kasse. Ja, den drejer ikke så hurtigt, den nye her. Den er lidt stiv i betræk, min nye håndtag jeg bruger til at dreje hovedet med. Men jeg må ikke, det bliver slidt på et tidspunkt. Så er vi her snart. Sådan. Så skal vi ovenikøbet stå ude i regnen og gøre den. Nu må jeg nok hellere lige save inden. Bare sådan for en god ordens skyld. For at se om den stjæler alle vores penge. Og hvor mange har vi af dem? Dem har vi 360, så betaler vi 255, så vi skulle gerne ende ud med at have 105.086 tilbage. Nå, skal vi se hvad der sker når jeg trykker en gang her. Så tog den det hele. Så har vi 105.086. Det var faktisk også meningen. Så mission accomplished måske.
Så er det hjemme igen. Og så må det regne her gerne snart holde op. Jeg ved godt, man burde ikke høste med det samme regn, det stopper, men når der ikke rigtig er nogen, der fortæller, at vi ikke kan, så kan vi lige så godt prøve, hvis det når at stoppe. Men når vi begynder vores nye, realistiske serie, så må vi hellere vente lidt. Så det bliver spændende at se, hvordan det spænder an. Og så har jeg jo fortalt i sidste episode, at jeg prøver at lægge sådan en afstemning op, så man kan være med til at vælge hvordan spil det skal foregå, hvis man kan sige det sådan. Og til at starte med, der tror jeg egentlig, jeg lægger op, hvor længe den her serie den skal vare. Om den skal vare 40, 45 eller 50 episoder. Lige inden det afsnit her kommer ud, så er vi faktisk oppe på en 4-35. Så 40, 45 eller 50, det kommer til at stå oppe i højre hjørne af skærm eller nede i bunden, har jeg hørt. I var farming video jeg ser, der bruger jeg en tab, og der kommer det til at stå oppe i højre hjørne. Så kan man være med til at bestemme, hvor mange episoder det skal være. Så det er det, jeg starter med at lægge ud med, inden jeg laver flere afstemninger, for at se om det overhovedet virker. Så men nu er jeg advaret. Det kan være, at det ikke virker. Og det er ikke noget, jeg siger for at tage røv på nogen som helst. Det er simpelthen for at se, om jeg kan lave en lille smule mere spændende at se på. At man kan være medbestemmende. Jeg er også spændt på de der kartofler der. Det er jo heller ikke gødet tre gange. Så det må vi hellere lige se, om vi kan få gjort. Jeg ved ikke, om man kan gøde i regnvejr. Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg ikke, der er noget galt i. Så det kunne være, at vi skulle forsøge at finde os en traktor og en gødningsbrædder. Må det ikke det står herinde? Det ser jo ikke ud, som om det klarer op. Jo, det ser egentlig ud, som om solen den skinner, men når man kigger opad, så er det ikke for lov. Der var den. Og stille Mads Færgesen. Sådan. Vi prøver og ser, hvad der sker ved at købe gøde. Det er ikke sikkert, der sker noget, vel? Og man gøder sådan set nok heller ikke lige en mark, der egentlig er klar til at høste. Men det gør vi lige i dag. Skal vi lige gå ind og kigge, om den har registreret noget på det? Det tror jeg, den har. Det var det, det galt om. Så skal vi bare have den mark kørt over. Om det så er snyd eller ej, det ved jeg ikke, om det er. Men vi nåede det jo til synland, ikke? Så kan vi da lige køre den over. Det er jo ikke ret realistisk, det vi spiller her alligevel. Og hernede mangler der faktisk et spor. Det er faktisk mystisk, synes jeg. Hvis det ikke er, fordi jeg har kørt for langt nogle af de andre gange. Det kunne sagtens ske, det var det. Det bliver også en af de nærmeste episoder, vi kommer til at tage de her kartofler herop. Det bliver en lang, sej, kedelig proces, tror jeg. Nej, det gør det ikke. Det er nok simpelthen ikke. Det bliver interessant. Men i virkeligheden er det ikke det sjoveste at tage kartofler op. Og slet ikke at stå på den kartoffeloptager. Det er simpelthen dødens bølse. Der står man jo op på optageren, hvor der er så et bånd, alle kartoflerne de kører op på. Det lyder egentlig også realistisk nok, at der er et bånd, de kører op på. Hvordan skulle de ellers komme derop? Men og så står man deroppe og sorterer kartoflerne. Og sten fra rådne kartofler og sten og de topper, der eventuelt lige kommer med op, det står man der smider ud på siden, ned på jorden, faktisk. Og det er kedeligt. Ikke lige den part med at smide det ned på jorden, men bare i det hele taget med at stå op på den maskine der.
Jeg ved ikke, om den nåede sammen på det her, men nu tager vi den der lige her. Og der har jeg stået mange timer. Det er faktisk godt at lade sig godt stå op og falde i søvn. Det har jeg prøvet. Det er ikke så sjovt. Må ikke, at det var det. Vi begynder at kigge igen. Hvor var det, vi kørte? Det var der. Jo, det er vist fint nok. Så mangler vi egentlig 2 marker mere, men lad os nu lige køre hjem med det her. Vi kan godt køre ud her uden at ramme den store sten der. Det kunne vi så ikke, nej. Det var faktisk rigtig godt spået. Vi skal have fyldt den her op i hvert fald. Det gør vi herinde under et eller andet sted. Det kunne da godt være, at det var lige der. Det var det. Så tager vi en mark mere. For at få dagen til at gå med et eller andet. Vi kan dog lige sætte farten lidt op, så dagen den går lidt hurtigere. Og så tror jeg, vi skal have den der... den græsmark, der er solgt. Den lille, lige på venstre hånd. Den er ikke til noget som helst faktisk. Den er faktisk ret irriterende at køre på. Og så må vi jo så nøjes med den, vi har forpagtet her. Det må være nok. Så må vi nøjes med den græsmark. Selvom det bliver nok svært at holde både græs og alt muligt hjemme til dyrene. Måske vi sgu ikke sælge den alligevel. Og så bare nøjes med at grønhøste den, når det er nødvendigt. Ellers så skulle vi jo tage og presse, og så udelukkende give dem hø, måske. Det kunne vi jo faktisk godt gøre. Jeg ved, har vi desværre ikke noget af lige nu, men det får vi da snart. Det er i hvert fald planen, at vi snart får det. Det er faktisk den mark, vi kører på her. Det er en hvedemark. Ej, min dør, den åbner hver gang jeg drejer på den her. Det var da underligt. Sådan. Vi gider ikke køre med, at dør åbner og regner i hvert fald. De sprøjtspor, det bliver da sværere og sværere, så ikke, synes jeg. Ellers er det bare mig, der har kludret rundt i det, jeg har lavet dem. Eller min worker, faktisk. Kunne det også godt være. Behøver ikke altid være mig. Selvom det er det tit. Sådan. Nu vil der snart komme en runde. Noget af vores korn her, det er jo faktisk helt klar til at høste. Simpelthen ikke ret godt gjort, synes jeg ikke. Så det var faktisk ikke mig, der kludrede helt vildt meget i det på det tidspunkt. Det var min worker, der gjorde det. Og han er blevet fyret. Det går ikke. At være sådan klum og gøj. Det overlader vi mig til at være. Nu skal jeg nok sørge for at lave alle de ulykker, der skal laves. Se, her ser det meget bedre ud. Når man kører, når kornet dækker ret højt. Så planen den er faktisk at få det her gødet færdigt. Og så måske endda lige vores græsmark gødet færdigt. I den her episode, og så må vi se, om vi kan få majtaskeren startet op igen og få den gjort klar, få den vasket og hvad der ellers skal til, inden vi går i gang med den mark, der er lige foran os. Og den er stor til den lille majtasker. Men jeg synes ikke, at købe en, der er større, det synes jeg ikke, at det vil give noget... Det vil ikke give værdi, synes jeg ikke.
Se, nu kører jeg over helt ved siden af de spor her, fordi der kun var et. Det var heller ikke nemt at se. Pyt med det. Men vi skal have lavet noget hø i hvert fald. Og noget halm. Og det kommer ud af den mark her. Og så den igen lige foran. Der står der også utroligt, at vi taler om alt det, der ligger lige foran snuden på os. Men det er åbenbart fået en mani med. Så sådan skal det nok være. Men som vejr da, herinde i spillet lige nu, var det faktisk udenfor i formiddags. Der var skybrud, og det væltede ned, faktisk meget værre end der gør her. Og det lynt, og det torden, og det slog ned i hus, og det gjorde alt muligt. Det var ganske forfærdeligt. Det må være forfærdeligt for de mennesker, der oplever, at deres hjem bliver sat i brand på grund af vejret. Det må være ganske forfærdeligt at skal gribe det vigtigste, man har i hænderne, formentlig sin børn, sin kone eller sin mand eller hvad det er, og så bare løbe ud med en telefon og ringe 112 og så se, at det hele dækker op i flammer. Det må være en af de værste ting, man kan opleve som familie. Men det oplever vi heldigvis ikke herinde. Jeg har ikke set noget, der ligner ildebrand i spillet endnu. Men jeg oplever noget spøjst faktisk i spillet. Nu har jeg jo kørt rundt og ledt efter vand og vand og vand. I kunne ved hvor længe. Og så faktisk i en af de første episoder, du faktisk noget kom til at tænke over den af. Der havde jeg en Deutz. Og jeg havde en vogn på. Og så ved jeg, jeg kan faktisk ikke huske hvad jeg lavede. Men der var et eller andet, der gik helt i givet. Den har nok været spændt på i det, jeg skulle prøve at opgradere en vogn. Eller hvad jeg skulle. Og så endte det med den her traktor her. Den bare fløj helt vildt rundt. Og så kommer jeg i tanke om, at da den var færdig med det, så sagde det faktisk plask. Så der må være vand et eller andet sted. Jeg kunne selvfølgelig bare have fundet den, men jeg resatte den bare færdig arbejde. Det skulle jeg selvfølgelig ikke bare have gjort. Jeg skulle have fundet ud af, hvor det kom fra. Fordi det havde da måske været lidt sjovere at finde en eller anden bæk eller sø eller et eller andet og hente vand i stedet for bare den hydrant, jeg har fået sat op. Ja. Men det er jo sådan en sjov ting, man oplever i sådan et spil. Men det kommer jeg i tanke om. Det er ved at være længe siden, det er sket. Men pyt. Nu er vi faktisk også ved at være færdig med den mark her. Det er vi faktisk. Og så mangler vi egentlig bare vores græsmark. Synes jeg egentlig også lige skal have lidt, når vi alligevel er i gang. Så nu kører vi hjem og fylder op igen. Ja, jeg tror ikke de 200 det er nok. Jeg tror ikke de 206 liter det er nok til den store mark. For den er ret lang. Den er ikke så bred. Og så ender det med at vi kun bruger 1500, så har vi brugt tid på at køre herhjemme. Og dem der er ude på der råd til at få en regnfrak på, bliver syge og forkølet. Men de gider nok ikke at høre efter hvad jeg siger alligevel. Men det burde de have. Jeg vil simpelthen sætte længere rør og slange på den der, hvis det var mig, der havde lavet den der. Jeg kan da simpelthen overhovedet ikke ramme. Så den nemmeste er egentlig bare at prøve at køre lige ind under, så bare trykke og trykke og trykke og trykke og trykke. Så rammer man på et tidspunkt. Mupti, så åbner døren. Så lukker den igen. Nu kørte vi scoren fodgænger ned. Det beklager jeg mange gange. Det skulle I ikke have set. Hej. Hun må kende mig hende der. Hun hilser på mig hver eneste gang, når jeg kører forbi, og hun går der. Så det må jeg lige have fundet ud af, hvem hun er. Og jeg synes ikke lige, jeg kender nogen af det område her. Så er vi ved at være her. Jeg kan jo ikke se, om det her det bliver mørkere eller ej. Det er jeg nødt til lige at undersøge, om I igen kører forgæves. Det har vi jo
gjort det en gang. Det gør vi igen. Det kan simpelthen, jeg kan simpelthen ikke forstå det. Jeg prøver lige at køre lidt videre. Det virker ikke. Så det var da spild af god tid at køre herned. Nå, vi fik gødet de andre marker, det var i hvert fald lige så vigtigt. Og nu må det her regn faktisk gerne stoppe, så vi kan komme i gang. Det er noget ordentligt arbejde. Og det er høst. Så hvad vi lige skal bruge alle vores penge på, det ved jeg faktisk ikke. Vi vil selvfølgelig køre ned og købe en større majtasker for at prøve det. Jeg synes at til de her små marker, den kan jo knap nok komme rundt. Men vi kan da køre ned og hente en kartoffel op til os. Vi kan købe, nej, den skal vi heller ikke købe. Det vil også være ret meget spild penge. Jeg sætter den simpelthen her, fordi vi skal nok bruge den igen. Jeg er nødt til at simpelthen have undersøgt, hvorfor. Hvorfor den ikke vil gødes. Ja, jeg starter lige herude, det ved jeg ikke lige hvorfor, men jeg skulle lige ind og sæbe og gemme, og så skulle jeg lige noget andet, og så har valgt den lige at starte herude. Men det er nu, at blev det, det var da heldig. Nu blev det da fint vejr. Så det var jo lækkert nok. Så skal vi ikke bare se, om vi kan få den her gjort klar. Det tror jeg da, vi skal. Jeg kunne selvfølgelig eksperimentere med, hvorfor det, det her manuelle touchstick lige virker. Fordi hvis jeg bare trykker nu, så kommer han godt nok på. Men P2'en sætter den ikke på sig selv, så det er jeg nødt til lige at hoppe ud og gøre. Det virker fint nok. Det er nok en opsætning. Det skal jeg nok finde ud af. Så tager vi lige turen her om bagved og får det vasket. Det kan vi lige gøre herovre. Den sænker vi lige. Det. Der var også lige et eller andet der, der jeg lige skal have kigget lidt på. Og så ved jeg godt, at man bare kan blive stående samme sted og vaske, så bliver den faktisk ren. Men det jeg tror lige, jeg render en tur rundt om her. Min slange kan ikke blive længere. Ja. Det der op, det er fra udstødning, det får vi da aldrig ren. Så det her skærbo her gjort ordentligt ren. Sådan. Op med den. Jeg tror, at vi kører over og sætter den her over, hvor den skal bruges. Nå, der er da vel været lidt møje der til noget gøding, så... Gøding! Det var simpelthen ikke ret... Jeg var... Det må jeg sige. Der var ikke ret god til at sige gødning. Men det kan godt være, at gøding det er...
det er noget, man også kan sprede. Det tør jeg faktisk ikke sige. Men ikke noget, jeg har hørt om før, men... Så, ned med den. Så slukker vi lige for den, og så ud, og så skal vi over have en traktor og en vogn klar. Og nu er det fint vejr. Vi kan lige skulle genveje herinde over, så kan vi lige se, hvordan vores køer de har det. Sådan. Og den valgte lige at stoppe med i det hele. Bupti, så kom der lige en skærm på ham oppe i toppen. Det er hver gang jeg går forbi vores mixervogn, så fortæller den deroppe, og, hvordan blandingen er. Og den der klodser for hjulene, det vil sige, at den er spændt fra. Men vi kan da lige gå ind og se, hvad for en vogn der kan være mest i, for det kan jeg faktisk overhovedet ikke huske. Det var helt forkert knap. Garage. 14.000 liter. Og jeg bladrer så hurtigt, at jeg nåede overhovedet ikke at se den gule vogn. Den var der. 18. Vi tager den der. Så skal vi lige have den der startet op. Den står derovre. Det var alt for skæv. Nu er jeg spændt på, om jeg kan få den sat på. Ikke ved at hoppe op på både dæk og kabys og det hele. Nu kunne jeg godt. Det var da mystisk. Nå, pyt med det. Den kører vi over og sætter over i kanten af marken. Og så må vi se, hvad det giver. Jeg tror ikke, det giver så meget raps. Det er jo ikke det, der giver det største udbytte. Det bliver lidt sjovt, når vi skal ned og høste vores hvede. Det tror jeg, det gør. Sådan, vi burde måske... Jeg burde ikke køre derud i hvert fald. Burde måske køre ned og se, om vi kan få en større majtasker. Bare for at prøve noget nyt. Den har også ved at være godt brugt, den her. Vi kan da gå ind og se, hvad vi kan få til en rimelig pris. Det kan vi lige gøre, inden vi lukker for i dag. Så hvis jeg nu prøver at gå herned, og så kigger vi lige majtasker. Det må vi nok kunne få bare lidt for. Ja, den siger 32.000, det er i hvert fald ikke nok. Og så går jeg selvfølgelig lige have tjekket, hvor der er bred på skærmen. Vi skal ikke have noget, der er mindre i hvert fald. 6 meter. 6 meter. Ej, det koster jo simpelthen. Det kan være, man skulle gå og kigge på de her headers i stedet for. Ah, 4, 5, 7. Så er vi jo allerede oppe i nogle majtasker, der koster mange penge. Hvad har vi? En case med 10 meter. Ej, det koster at skærbo jo mere end min majtasker. For delen også da. Og 7,6, så det er cirka det samme som det vi har. Ah, 1,70 meter. Det kan være, at vi bare kan sætte en skærbo på vores majtasker. Det ved jeg faktisk ikke, om vi kan. Nej, det er i hvert fald ikke det, vi skal få penge på. Det er det ikke. Nå, men
tiden den er gået for i dag. Så jeg siger tusind tak, fordi I så med. Tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.